Det er en varm sommersøndag, og Sofie og Nikolaj er på vej hen ad stranden. De har et møde med selveste Peter Pedal og manden med den gule hat. Det er sommer, og varmedisen ligger ud over det blå hav, og mågerne skriger i det fjerne. Men hov, hvad er det? Der kommer manden med den gule hat og Peter Pedal. Lad os høre, hvad Nikolaj og Sofie og manden med den gule hat og Peter Pedal har at fortælle hinanden. Hej, jeg er manden med den gule hat. Jeg har været ude i junglen og finde Peter Pedal. Jeg er lidt af en narrøv, fordi jeg tror, at jeg kan bestemme over ham. Altså, jeg er manden med den gule hat. Hej. Hej. Jeg er Peter Pedal, og det er jo manden med den gule hat. Han er en rigtig narrøv, fordi han tror, han kan bestemme alt over mig. Hej. Hej, mit navn er Nikolaj. Sofie er min store søster. Og jeg synes også, at manden med den gule hat er en rigtig skiderik, fordi han vil bestemme alt over Peter Pedal. Hej. Hej, jeg er Sofie, og jeg synes også, at manden med den gule hat er en skiderik. Jeg kan lide fedt og sukker, det er så dejligt, ja. Ja, det var så slut på en rigtig dejlig begivenhedsrig dag ved havet for Sofie, Nikolaj, manden med den gule hat og Peter Pedal. Nu er det begyndt at regne og trække op til uvejr, men det var en fantastisk dag, hvor der kom sandheder på bordet.